Hej alle sammen og velkommen til en ny video igen herude fra kysten af, hvor vi skal se om vi kan fange havørred. Det er for alvor blevet vinter igen. Det er 2 grader i luften lige nu. Vi har en god vind fra sydvest, og i nat der var det altså frostgrader. Det er ved at være barske forhold, og det er derfor jeg går med i læsiden her for at putte mig lidt og lave en intro til jer. Men dagens tema i dag, som vi kan se på overskriften, det er simpelthen ophængerfluefiskeri. Jeg vil i den her video prøve at fortælle lidt omkring, hvorfor at jeg benytter specielt her om vinteren ophængerflue, kontra hvis man fisker med bombarder for eksempel. Jeg vil også komme ind omkring det, jeg har lært ved at fiske med ophængerflue. Der er altså både fordele og ulemper ved at gå med en ekstra krog på forfanget i hvert fald. Og som I kan se, så er det altså også det er en åben kyst i dag. Vi skal se, om vi kan fange den helt store. Vi er også på overspringerjagt. Og det er jo svært, altså. Det er en fisk, som kræver mange timer at få fat på, den helt store overspringer, men jeg synes alligevel, at vi skal give det et forsøg ude ved kysten. Men jeg håber virkelig, at vi tager nogle af de her tips og tricks her, så hvis der sidder nogen derude, som ikke har prøvet at fiske med ophængerflue før, eller ved, hvordan man skal binde knuderne osv., så vil jeg hjælpe jer til at komme godt i gang med det fiskeri her. Der er nemlig mange forskellige måder at gøre det på. Jeg vil komme omkring min måde, som jeg har haft god erfaring med. Og så håber jeg ellers bare, at I vil følge med i dag, og at vi får noget action. Men det, som jeg har valgt at starte med i dag, i hvert fald af endegrej, det er et køv i en rå version, som I ser her, i 14 gram. Og så ovenover, der har jeg jo min ophængerflue, og ophængerfluen, det er simpelthen en flamme i de her meget krasse pinkefarver. Og grund til, at det lige præcis er de to her, det er fordi, jeg godt kan lide at have 2 kontraster, når jeg fisker med det her ophængerflue. Jeg kan godt lide, at enten så er blinket neutralt, fluen hissig, eller også omvendt, så er fluen neutral, og så har blinket nogle hissige farver. Selve forfanget, det består cirka. Jeg kan godt lide at køre med lang forfang. Jeg tror måske, det her det er 1,20 meter, noget lignende det. Oppe i toppen, der har jeg en svivl. Og længere ned her, cirka omkring 40 cm nede fra syvlen af, der kommer min ophængerflue. Og så fra ophængerfluen af og ned til blink, jamen der vil jeg tro, at jeg har omkring de her 70 cm cirka. Men den største force, som jeg lige skal huske at sige nu her, det er det her ophængerfluefiskeri. Det der med at kunne præsentere 2 forskellige avn til fisken derude. Det der med at give fisken et valg, specielt på svære dage, det kan bare være altafgørende for, om du får succes eller ej. Altså, jeg har virkelig oplevet dage, hvor ophængerfluen den har betydet alt. Altså, jeg havde en fantastisk dag, hvor vi fik 11 fisk på land. Og der 9 af dem, den sad altså på ophængerfluen, der sidder heroppe. Men nu vil jeg i hvert fald give den gas hernede af. Vi har noget rigtig lækker vand, vi skal have dækket. Og hvis det ikke er købeblinket her, jeg fortsætter med, så har jeg også en masse andre blink og prøve at sætte forændre det samme med fluen. Men jeg holder lige lidt fast i det her setup, og hvis det ikke sker noget, så prøver jeg altså at skifte her senere. Lige nu der er vi altså kommet om til det stræk, hvor der er absolut mest lag på hele den her kystlinje, jeg går ved lige nu. Og altså, som I kan se bagved mig, det er næsten havblik herude. Og det gør også, at jeg har tænkt mig at skifte navn her. Jeg har gået et langt stræk nu her. Fisket med køho i rå, med flamme som ophængerfluen. Men det er desværre ikke. Jeg har ikke haft nogen følger eller mærker noget som helst. Så det kan godt være en indikator på, at der skal prøves noget lidt andet nu her. Og i de her meget, meget stille forhold, som vi har herude foran. Og det er også vældig lavvandet. Hvis fiskene kommer herind, så er det altså for at knaffe nogle kutlinger og spise lidt nogle småkravler, der lusker rundt imellem tangbuskene. Så derfor så vil jeg også nedskalere lidt. Jeg har en 13 gram siger i helt kover, som jeg tænker at sætte på. Og så skifter jeg min flamme ud med en mindre flue også. Og så prøver jeg lige at luske rundt med det setup herinde på det lave, det her havblik af vand, og så ser vi, om der kommer en følger eller ej. Når vi kommer længere om, så har vi altså nogle rev, som bare skriger af sildeæder. Altså det er overspringerland. Så der ryger der altså i hvert fald en større arm på. Om det er en rå køho igen, det ved jeg ikke helt. Men jeg har også andre valgmuligheder i boksen. Men nu her der skifter vi om til det lidt mere diskrete. Og så ser vi, om der lusker en fisk rundt herinde på det helt lave. Jeg
håber i hvert fald, at man kan se, hvad det er, jeg laver her. Jeg har taget 2 tråde med, og jeg vil prøve at vise jer, hvordan jeg binder en ophængerknude til mit forfang. Og lad os da bare sige, at forfangslinen, det er den røde her. Der trækker du ud til det, du normalt bruger til, når du fisker med en gennemløber, men tilføj gerne lige ekstra 30 cm cirka. Men din ophængerflue her, den må gerne sidde på en line, som er lidt tykkere end dit forfang her. Lad os sige, det er 0,33, så vil jeg nok køre med en 0,38. Det er det, jeg gør nu her. Og det er simpelthen noget at gøre med, at den tjavs, du har, når du har klippet det færdigt, den må gerne være lidt stivere end hovedlinjen her, fordi så er den med til at holde din flue pæn ud fra forfanget, sådan så det ikke filtrer sammen. Men når du har trukket en meters penge ud af det her forfang her i 0,33, jamen så er det ved at være tid til, at du skal montere din ophængerline her. Der tager du simpelthen, jeg plejer at tage en lille halv meter cirka, mere behøver du ikke. Og så finder du det sted på din forfangsline, du ønsker at have den her knude. Jeg plejer at sætte den omkring 30 cm nede fra forsyvlen af, så det vil måske være her omkring. Nu skal lige sige, at det her forfang her, det er jo ikke en meter, men det er bare lige for at illustrere, hvordan jeg binder knuden i hvert fald. Men cirka tag 30 cm ned fra din svivl af, eller din knude op til fletlinjen. Så tager du din 0,38 mm fluorocarbon her, og lægger dem ved siden af hinanden. Og så laver du simpelthen en halv knude. Bum. Du gør det lige lidt hurtigt her. Men så kan I se det her. Det kan man se der, det er simpelthen bare en helt almindelig halvknude. Og det er altså en virkelig simpel ophængerknude det her. Når du har gjort det, jamen så tager du simpelthen bunden af dit forfang her. Hernede, hvor dit blink kommer til at sidde. Den snor du altså lige igennem en 3-4 gange her. Bum bum. Sådan der. Jeg tager lige en sidste gang. Så ser det altså sådan her ud nu. Når du så har gjort det her, så husker du selvfølgelig lige at fugte din line her. Når du har gjort det, så strammer du bare lige så stille. Og nu bliver det her måske ikke særlig køligt. Det kommer. Ja. Så. Og det skal så forestille toppen. Det er her, hvor du har din fletline monteret til dit fluorocarbon-forfang. Og hernede i bunden, det er så hernede, vi monterer blinket senere. Men her midt på, der har vi altså fået vores ophængerknude. Og som I kan se, så har den altså 2 ender, den her knude her. Den har en ende, der peger nedad mod blinket, og har en ende, der peger opad mod din fletline. Og det er simpelthen den her ende, der peger opad mod din fletline og din svivl, som vi gerne vil beholde. Den, der peger nedad her, den klipper vi simpelthen bare af. Så nu finder jeg lige en klipper. Bum. Får lige lagt ned i lommen. Men jeg har fået klippet den ene tjavs af, og så ser forfanget ellers sådan her ud. Det er så simpelthen din ophængerline, der hænger der, den blå, hvor du simpelthen bare binder din flue fast til. Og den peger jo allerede opad, hvilket gør, når du trækker ind igennem vandet, jamen så har din flue en fin afstand fra dit forfang af, hvor dit blink der sidder monteret. Det er måden, jeg gør det på i hvert fald, og jeg synes, det fungerer super, super fint med den her knude. Og det er vældig simpelt at gå til, altså vældig simpel knude, som de fleste kan finde ud af. Jeg håber i hvert fald, det kan bruges. Nu har jeg en masse lækker kyst og venter længere fremad, så lad os få pakket sammen nu her, og så ellers bare fiske derud af og se, om der gemmer sig en basse til os. Der var der en fisk. Ja, der var der en lille havre herinde. Den er ikke stor. Det er bare en lille spirvip. Men den tog blinket simpelthen. Den undlod lige ophængerfluen. Men lad os da lige få den her ind. På den kobber sikker her. Fin lille blankfisk. Ups. Måske der er flere herinde. Det kunne være lidt fedt. Men det var ikke den store, vi gik efter, desværre. Men den huggede godt nok lige helt inde ved dig. Prøv lige at se, om der gemmer sig noget mere. Der var fisk, ja. Det var kastet lige efter. Nej. Hvor er det god underholdning, mand. Selvom at den ikke er stor. Den er ikke stor. Nej, der røg den. Nå. Ej, hvor vildt, mand. Der er der i hvert fald lige en steam, der cruiser rundt derude, og de er bare helt vilde med den her Seeker her. I 13 gram i kobber. Jeg har også brugt den i min sidste video. Når de er lidt svære, så er den altså rigtig, rigtig god, den her.
de her forhold med den her vind, de her bølger, altså alt det skriger bare af overspringer. Det er lige præcis sådan en plads som det her. Stort rev, der går ud, cirka en halv meter bølger på, og en vind, der kommer sådan skråt ind over skulderen. Det er super fede forhold at fiske efter den helt store havørred i hvert fald. Som I kan se bag ved mig her, så er der altså virkelig, virkelig høje bølger på. Det er rigtig overspringervejr, som jeg snakkede om tidligere. Men det giver mig også anledning til lige at snakke om, hvornår er det egentlig mest optimalt at gå med en ophængerflue. Den eneste grund til, at jeg bevæger mig herud, det er, fordi jeg virkelig har muligheden, og det ikke tager mange sekunder lige at hoppe herom og se, om der skal gemme sig en grov havørred. Men de områder, hvor jeg godt kan lide at benytte en ophængerflue, det er faktisk de mudrede bunde, de sandede bunde. Ikke så meget de her forhold, som vi ser herude bag ved mig, fordi de er så fyldt med sten og tang osv. Hvilket gør, at hvis du får en fisk på herude, som tager ophængeren, så er der stor chance for, at de blink simpelthen, det vil sidde fast nede i bunden, og du kan miste din fisk på grund af det. Hvis jeg havde taget hernede på den her plads og fisket, og vil gerne fiske med en flue, så er jeg helt klart valgt Bombarda. Men det er lige et tip til jer, der følger med i hvert fald. Ophængerfluen på det setup, jeg benytter her, det er i hvert fald ind over de sandede og de mudrede bunde. Det er der, jeg går med det hovedsageligt. Ikke ude i forhold som det her i hvert fald. Men det er godt nok ved at være det sidste lys herude. Jeg prøver lige det her mudderbund her til allersidst. Nu var jeg lige ude og teste nogle rev igennem og slås i nogle bølger. Men det er virkelig koldt, og mudderbunden herinde, den skal bestemt ikke undervurderes nu her på den tid af året. Så jeg giver det lige et skud. Og min kammerat, han har også været afsted i dag, hvor han har været på 4 forskellige pladser og haft 0 hug og 0 fisk. Så det kan jeg holde mig lidt højere på, at jeg ikke er den eneste, der går rundt og kæmper lidt herude i dag. Men hvis du sidder lidt i tvivl om, hvilken flue du kan benytte som din ophænger, så vil jeg egentlig bare sige, at der er ikke rigtig nogle grænser for, hvad man kan finde på at smide foran det blink der. Bare du kan kaste med det, og du synes, det fungerer, når du trækker det ind, så er det jo bare fantasien, der sætter grænser. Men altså, hvis jeg skal vise noget af mit udvalg i hvert fald, jeg er med, så har jeg altid sådan en skumplade her. Der har jeg faktisk et fattigrigget. Det er ikke bombardeflod godt nok, det er ikke glas, men det er fattigrigget det hele. Så hvis jeg ser en følger og kun har blinkt med, så kan jeg hurtigt skifte om til det her bombarder og prøve det. Men der sidder nogle fluer ved siden af. Og jeg har lige fra noget børstormsimitation, jeg har noget rejeflue, jeg har flammen, som jeg startede ud med også, og en Polar Magnus. Lige nu der har jeg en korbas som ophængerflue, og den skal bestemt heller ikke undervurderes. Men hvis man skal sige noget generelt om det, så tror jeg bare, det handler om at have et solidt udvalg af størrelser, også som ophængerflue, størrelser og farver. Det er det der med hele tiden at have noget forskelligt at vælge imellem, og prøve noget forskelligt af herude. Fordi til sidst så finder du den flue, som fiskene rigtig gerne vil have. Om det er skalere ned i størrelsen og skifte over til en hissig farve, eller om det er modsat, skalere op som en børstormimitation her, og sådan lidt mere neutral i farverne. Det må man jo prøve sig frem til ude i vandet. Så hvilken flue du kan benytte til det her ophængerfluefiskeri, det er egentlig dig selv, der styrer det. Jeg kan kun anbefale at sætte noget på, som du virkelig tror på. Fordi når du tror på dit navn, så fisker du bare bedre. Nøj, der var fin fisk efter. Ej, hvorfor tog den ikke? Satan. Nej, og det er bare det sidste lys. Der var lige sådan 55'er. Den fulgte bare dagen efter. Gud. Jeg synes altid, det er sådan her. Altid, når det er ved at være det sidste lys, og men det var så mine tanker omkring det her ophængerflue ude på kysten. Det er som sagt noget, jeg benytter, når vi er i de kolde måneder, hvor fisken virkelig kan være svære. Man tit render rundt ind omkring de her mudderbunde og sandbunde. Der holder jeg rigtig, rigtig meget af at sætte en ophængerflue på. Men jeg håber som sagt, at I kan benytte nogle af de tips og tricks her, hvordan man laver knuden, og hvordan jeg foretrækker at have mit setup. Og til jer, der har fulgt med indtil videre, så tusind tak, fordi at I fulgt med. Husk, at alt det grej, jeg også har brugt i dag, det kan selvfølgelig findes inde på vores webshop, så I kan støtte os til at lave endnu flere fiskefilm herudefra. Vi krydser fingre for, at overspringerne snart kommer, fordi der er blevet kæmpet for det efterhånden, men må ikke, at det snart lykkes. Så tusind tak, fordi du så med, og knæk og bræk derude.